Så er der lidt kendesteknik, og i dag der skal vi tale lidt om Node-RED. Jeg laver rigtig meget node og der er rigtig mange muligheder for at lave meget avancerede flows. Men indimellem så løber jeg ind i en stopper eller panden mod en mur, eller hvad vil du kalde det. Fordi det kan jeg ikke finde ud af at få til at virke. Jeg har lavet rigtig mange meget sjove flows til det ene, det andet og det tredje. Men en gang imellem, så stopper evnerne som øh, lommeprogrammører. Altså. Hvad gør man så? Jamen, så finder man hjælp udefra. Det er sådan, at Node-RED er forholdsvis almindelig programmeringsværktøj. Det er bare JavaScript sådan set i, pakket ind i en fin interface. Og øh, jeg vil gerne have det sådan, at jeg fik en permanent notifikation i min Home Assistant, når jeg har lavet 3D-print så jeg kunne se, hvad det havde kostet i strøm. Og det er måske lidt fjollet, fordi det er så små penge, men det synes jeg alligevel kunne være meget rart. Når den har stået og printet i så og så mange timer og dage og sådan noget, så ville det jo være fint, at man sådan kunne se, hvad det havde kostet. Så derfor så gik jeg på Fiverr, som det hedder, og fandt en Note Red programmør. Og nu skal I se, hvad der kom ud af det, fordi man skal være meget præcis med, hvad det er, man beder om. Først så øh lavede han den her nede til mig. Her går den ud, skeduleret hver 60. sekund, og spørger, hvad laver printeren? Og hvis den printer, jamen så gemte han energien og prisen og timen, ventede et sekund, beregnede omkostningen det hernede og gemte det hernede, formaterede data, og så lavede han en send persistent. Men det her, det synes jeg var lidt... Ah, det var ikke sådan, jeg vil have det, fordi jeg vil ikke have, at den står hver minut, altså selvfølgelig, og spørger, hvad laver du, hvad laver du, hvad laver du, hvad laver du, hvad laver du? Det synes jeg jo er en irriterende måde at gøre på, hvor den poller om status hele tiden. Specielt, når vi har Home Assistant, som egentlig laver triggers til os. Så derfor fik jeg ham det til at lave om. Så vi har to triggers. Vi har Brinter Status, og vi har overchange. Hour change, den kører simpelthen en gang i timen, og det gør jeg, fordi priserne ændrer sig per time. Så derfor så, øh, kører han, hvor han gemmer øh, kilowattprisen, og så herop, der spørger han så, om den kører eller ej. Hvis den ikke kører, jamen, så stopper den bare der, så gemmer han prisen en gang i timen. Heroppe, kan vi så se, at den øh, hedder Running, hvis den så bare bliver stoppet igen, så bliver den her opfyldt, det vil sige, at den her hedder not running. Og det gør den, fordi det her over, det er vores output. Det vil sige, at den her den skal vente, til den siger not running, før den laver output. Udover det, så går den herned og siger, hvad, bruger vi, hvad står strømmen på lige nu, før vi starter, eller lige da vi starter, og så tænder den noget modelnavn ud og sådan noget. Og så siger den så start print run, og der laver den sådan nogle JavaScript variable, og putter den i noget flow variable. Og så er den her op, egentlig, den, den reagerer, når den starter, og så er det faktisk den her nede, der laver det resten af arbejdet. Det vil sige, hver gang der er en timeskift, så går den ud og henter den nuværende energimåling på min printer. Og så laver den en beregning hernede, hvor vi tager energimålingen og omkostningen, som vi har fra Service, for den time. Og så venter vi ind til enten der er en time mere, så den kører en gang til, eller at den går op her og fortsætter her med not running. Så på den måde så får vi det triggerbaseret og ikke at den står og holder det. Og det er jo så der, hvor jeg kom til kort, fordi det her, det kunne jeg ikke kode mig ud af. Og det tog også ham en del forsøg. Men øh, det lykkedes dog til sidst. Så nu laver den en omkostning og tilføjer det til den her summerede eller akkumulerede omkostning, for den bliver akkumuleret over hver time. Det kan godt være, at den bruger meget strøm en time, der er strøm billig, hvor den mindre strøm er en anden time, hvor strøm er dyr osv. Det, det, vil jeg gerne have så præcis som muligt. Så derfor så står den her og tjekker ud med current hour og current kost. Det var det, han skulle lave for mig. Jeg kom med oplægget. Jeg ville have en omkostningsberegning. Jeg havde kostsensorer på strømmen, som skiftede hver time. Og at den kunne vare under en time eller over en time. Og det er jo simpelthen, fordi hvis det var under en time, så var det nemt. Bum, så havde vi bare den her omkostning. Den her, den vil jo virke, selvom jeg starter den 11.59, øh, og den slutter 12.05, fordi den vil jo lave det her hour change, og det vil sige, at vi får det ene minut på den lave omkostning, og så de fem minutter måske på den høje omkostning, eller omvendt. Og det er også derfor, at de her de bliver lidt komplicerede, fordi der er noget total runtime, og der er det ene eller andet og tredje. Og det er også fordi, den personal notification, jeg får sendt ud, hvor skal vi se herover der har jeg både omkostningen, jeg har tiden, jeg har den energi, der er brugt, jeg har modelnavnet og et kort modelnavn. Og det er fordi, så bygger jeg sådan en notifikation op, som fortæller mig, hvad modellen hed, og hvad, øh, hvad det var, jeg, hvor lang tid det tog, hvor meget strøm, der blev brugt, og hvad det kostede. Det virker fantastisk godt. Det jeg skal nok give det her flow ud. Det er jo noget, jeg har betalt for, og det er faktisk ikke alverden, man betaler for det. Så lad os lige prøve at gå over og kigge på Fiverr og se, hvad det er, de tager folk derover. Og kigger her, så kan vi se, det er Kasper. Han er studerende. Han læser til Embedded Systems Engineer i Polen, og han taler engelsk. Han har forskellige pakker herover. Han vil lave noget Red Development and Automation. Og øh, jamen, der vælger man simpelthen bare, hvor meget kompliceret det skal være, hvor, hernede, hvor mange sensorer der er, systemdesign osv. Og, så videre. og herop har vi så den, som jeg valgte, fordi jeg skulle have mange sensorer med en i. Med ind i. Jeg har vi ganske få sensorer. Så laver man en, man skal lige huske at kontakte folk, før man booker opgaven for lige at tjekke, at de faktisk godt kan finde ud af, hvad det er, man taler om. Kasper her, han var super sød. Vi havde en lang samtale før, han begyndte at kode i det han fik alle sensornavnene, så han kunne lave noget simuleret sensor ned hos ham, og så byggede han simpelthen op sådan, at han gik på min maskine, eller på min Node-RED, og puttede koden ind i. Det skal man også passe på med. Man skal ikke bare lade hvem som helst komme ind, og det er jo fordi, den kontakt vi har, det er jo nu igennem Fiverr, og jeg vil jo ikke, at jeg har aldrig mødt ham, og jeg ved ikke, hvad man er. Så hvis man øh, tillader den slags ind på sine systemer, Jamen, så sørg for at overvåge, hvad de laver. Ikke tillade, at de kan overføre filer osv., fordi så kan de lave alt muligt greb på maskinen. Sørg for, at de holder sig inden for rammerne, og hvis de ikke gør det, så afbryder med det samme. Det er vigtigt, at du passer på dit system. Man kan også selvfølgelig få overført filen med mail eller via Fiverr, og så kan man selv klistre det ind øh, med InnoTrade, e hvis man vil det. Men jeg valgte simpelthen, at han kunne sidde og arbejde direkte på mit system, og jeg sad ved siden af i timer og holdt øje med, hvad han lavede. Og det er bare det, der skal til. Og det kan jo selvfølgelig være lidt svært at koordinere, fordi han har et liv, og jeg har et liv, men det er vigtigt, at man passer på system, og det er vigtigt, at man sørger for, at de ikke laver andet end det, man tillader. Men her kunne jeg simpelthen gå ned og sige, at jeg kunne godt tænke mig, Bla. og øh, så lavede han det for mig, og der skriver, han skriver her Unlimited Revisions, og det passer. Fordi hver gang jeg kommer og sagde, nej, nah, det, det, skal ikke helt se sådan ud, eller notifikationen, der skal også være det, eller et eller andet. Men så blev det bare fikset. Der var ikke noget problem i det. Og man tænker på det, er, altså at vi snakker 150 kroner her, eller 300 kroner her, 250 kroner her. Det er ikke mange timer, du får en programmør for til den pris. Så brug det her. Det kan absolut godt anbefales. Jeg vil gerne linke til Kasper her, fordi han var rigtig dygtig, så det kommer også ned i beskrivelsen. Lad os lige gå tilbage og kigge på flowet, fordi hvorfor skal man vælge det her triggerbaserede? Jo, men det vil belaste din homocyste en lille smule mindre. Triggerne går i forvejen og belaster systemet. Det er det, sådan set det, den bruger CPU-kraft på, at holde øje med de her ting og sørge for, at der bliver lavet en trigger. Så der er ikke nogen grund til, at man laver sådan en her ned, hvor den står hele tiden og smager på, om der sker noget. Hvis du ikke har Home Assistant, men bare Node-RED, så er det her nødvendigt, fordi der får du ikke nogen trigger foræret. Så derfor så kan man lige så godt udnytte, at Home Assistant har den her funktion, og vil kunne hjælpe dig med at lave de her triggers. Det her det blev for kompliceret, og det var simpelthen de her beregninger, og JavaScript-beregninger, det, det kan jeg simpelthen ikke huske. Jeg har lavet det for mange, mange, mange år siden, men, men så må man også erkende, hvor en styrke er. Min styrke var at tænke over det, der hedder algoritmen, altså de her to triggers, der skulle være, hvordan den skulle arbejde med at samle omkostninger op per time, og at den så skulle afslutte det hele og levere et slutresultat til sidst. Det er... Det var mine tanker bag det her, og så leverer sensorerne. Så det skal man også sætte sig ned og tænke lidt over, inden man begynder at hyre folk øh, til alt muligt. Det er... Kan du, kan du, beskrive præcist og kort og entydigt, hvad det er, der skal ske? Fordi det nytter ikke noget at sige, eller jeg kunne godt tænke mig at få at vide, hvad det koster. Det, det er simpelthen forløst. Det er nødt til at sige, jeg ja, har de her oplysninger, jeg vil gerne have den opregner per time, for eksempel, hvad det her koster, osv. Så videre, så Og den skal levere en notifikation til sidst, der indeholder det her, det her, det her, det her, det her. Det kan jo bruges på mange ting. Det er jo ikke kun på 3D-printer, Man kan jo putte det på sin år, sin opvaskemaskine, hvis man vil have at vide præcis, hvor meget det kostede at lave mad på kogepladen osv. Det er alt sammen blot et spørgsmål om, hvilken sensor, der fortæller, at den kører, og hvilken sensor, der fortæller, at den ikke kører. Med et komfur eller en hvad er det, kogeplade eller lignende, jamen der må man jo så måske trække på strømforbruget på den enhed. Så når den går over en vis grænse jamen, så siger vi, nu kører vi, og når den kommer over en grænse hjem, så stopper vi. Og det kan man jo bare lave en, en helper, der går ind og laver, og så siger helt simpelt over det her niveau, running, og under det her niveau, not running. Og så trikke på det inde i Flow. Meget, meget enkelt at, at bygge det her op. Hvad har vi ellers af spændende ting, jeg lige kunne vise jer i hjemmen, en af de ting, som vi bruger her, vi har noget permanent udendørs lys. Ikke noget fancy, det er sådan set bare nogle pixels med tennisbolde på, eller bordtennisbolde, ja, tennisbolde, det har været helt fjollet, bordtennisbolde på. Og der har jeg siddet med en loddekolbe og smeltet hul, og øh, så har jeg puttet silikon i, og så pixelen ned i, og så hænger det udenfor. Så på den måde så har vi lidt lys øh, så i, i lyskæder, og de har ikke kostede alverden. Og den bruger vi så til forskellige lejligheder. Vi har Halloween, Valentine's, Christmas, New Year. Og alle de her, jamen, det trigger på forskellige ting. For eksempel 31. oktober venter vi 16 timer. Der er ikke noget grund til at køre det i løbet af dagtimerne. Og så sætter vi sæson til Halloween. Og sæson, det er sådan en multiple choice ting, som simpelthen vil stå og skifte og vil hænge af, hvad det er. Det er så også det der beskriver over for resten af systemet, at nu kører vi den her sæson. 1. november venter vi 3 timer, det vil sige kl. 3 om natten om morgenen, og så sætter vi sæsonen tilbage til hverdag. Og så har vi så forskellige ting, der kører hernede, når sæsonen er sådan, så kommer der en temmelig skræmmende video på vores smart mirror nede på badeværelset, hvor den slukker øh, lyset, sådan at der kommer lidt ekstra effekter, og så kommer der ind, et spøgelse ind på skærmen og siger boo, og det er meget underholdende, når vi har gæster hvad hedder det, Halloween. Valentines, den er stadig under udfatning, kan I se, for der er ikke så meget på den. Der, jeg skal have fundet ud af helt præcis, hvordan det skal hele det skal trigges og sådan noget. Så er der Christmas, jamen det starter vi 24. november, der sætter vi sæsonen til jul, og 27. december, der sætter vi den tilbage til hverdagen. Når jul starter, så tænder vi for juletræet, det er selvfølgelig også noget smart LED, som jeg faktisk har vist i nogle pixels, eller sådan nogle, det hedder ikke pixels, det er de helt små, fairy lights hedder de. Og ved Christmas end, jamen så slukker vi juletræet, og meget andet slukker hernede. Og ellers så kører der på forskellige tidspunkter, så kører der forskellige effekter på juletræet, sådan at, at hvis vi sidder i stuen, så, jamen, så blinker det meget øh, diskret, og i løbet af dagen, så laver det lidt mere øh, sjovere ballade og kraftig lys. Nytårsaften, jamen den starter vi så den 30. december, og sætter sæsonen til nytår, og 1. januar venter vi tre timer, og så sætter vi det tilbage til hverdag. Og så igen, er jeg ikke helt kommet i mål endnu hernede, hvad der skal ske. Jeg har den her nye end, men øh, jeg har ikke sådan fået lavet en ny start, men der skal være sådan noget med, at det udendørs det skal sættes til bestemte effekter osv. Vi har også det her til fødselsdage, sådan at afhængig af, hvis fødselsdag det er, så kommer der en bestemt farve på lamperne, sådan at, at, vi kan fejle lidt på den måde. Og jeg deler mine flows op sådan i forskellige faner, fordi så er det lidt nemmere at se. Vi har også noget mobile actions, så det er selvfølgelig, når du får en notifikation på din mobiltelefon, og der kan du sætte en lille knap på, og den monitorerer vi så for, den her Mobile App Notification Action. Den uh, entity, der kommer fra mobilapplikationerne, og så spørger vi simpelthen inden, hvad var det, den skulle, og uh, det sender vi så ud til forskellige kommandoer her. Det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt. Vi har masser af notifikationer, der sender forskellige knapper ud, og det kan vi simpelthen udnytte her. For eksempel har vi vores Unify doorbell. Når der bliver ringet på den, jamen så ryger man jo ind i appen til Unify. Og der kan man så tale med det, der står ved døren. Men du har ikke adgang til at låse døren op igennem Home Assistant. Så derfor så laver jeg en lille notifikation. Kører herover, døren er låst op. Herover der låser vi døren op. Jeg laver notifikationen, så kan man lige trække ned fra toppen og sige, lås døren op. Det får man så besked på ude på mobiltelefonen. Og når den så er låst op, jamen så får man en ny notifikation, der siger, at nu kan du låse den igen. Så på den måde så kan jeg sådan lidt kringle mig udenom, at Unifys applikation til Doorbell, den mangler altså sådan et ekstern kald. Hvis man bare havde et ekstern kald med en webhook, jamen så havde det her været meget nemmere, så man kunne vise det direkte på Unified Doorbell, unlock og så videre. Men de vil jo gerne have, at man køber deres lås og ikke bruger tredjepart, og derfor så er det ikke noget, de lige frem har skyndt sig med at implementere. Men på den her måde, der kan jeg altså lidt slippe om det. Det var de forskellige flows. Jeg vil ikke gå flere igennem, fordi det bliver simpelthen for specifikt for mig, det her. Men husk, at hvis du gerne vil have lavet et eller andet, det kan også være en home assistant automation, det er der også nogen, der laver dernede. Men så udnyt de her billige mennesker til at hjælpe dig, til dine helt specifikke ønsker, hvis du ikke kan selv. Og så brug deres kode bagefter til at lære lidt om, hvordan man koder i det. Det var alt for mig. Jeg håber, I synes, det her det var spændende. Der er i hvert fald masser af muligheder for at få hjælp til Home Assistant og Node Red og Home Assistant Automations ude i verden. Og man kan jo ikke altid forlange, for at folk gør det gratis på deres community forum. Og hvis man har sådan meget specifikke ting, jamen, så er der ikke nogen, der gider at bruge meget, meget tid på det. Men så kan man betale sig fra det, og det er faktisk ikke alverden, man skal betale for det. Tusind tak til alle støtter på kanalen. Der kommer en liste over alle de søde mennesker, der har bidraget med stort og småt her. Det har været en kæmpe hjælp og er en kæmpe hjælp, så tusind tak for det. Det er også muligt for dig at støtte kanalen, og det nemmeste det er faktisk, at du liker videoen, trykker på subscribe og eventuelt trykker på klokken, så du får direkte besked. Vil du støtte lidt mere monetært, jamen så er der mulighed for at bruge mobile pay, og der kommer linket her. Og du kan også bruge, hvis du ikke har mobile pay, eller i udlandet, så kan man også bruge PayPal, og der kommer linket her. Som noget nyt, så er jeg også begyndt at putte Tia.dk på, og der, kan man, det, der skal man altså lige være opmærksom på, det er altså et abonnement. Der betaler man et beløb per video, så det skal I kun gøre, hvis I mener det. lad være med at, at det dele ikke er et engangsbeløb, som det er. Og tænk over det, inden I melder på det. Tak fordi du har kigget med. Pas godt på jer selv. Pas godt på hinanden. Hej igen.